specifik idé til den her debataften om kirke- og kulturkamp i dagens Danmark, da vi hen over efteråret og vinteren lagde mærke til, at der var en række fællestræk i den kirkelige og kristelige debat, nemlig at de gamle positioner og fronter i det kirkelige kristelige selskab ikke længere blev fast, men er gået i strid. Det var der mange, der ikke havde opdaget, og også mange, der ikke brød sig om, kunne man så forvisse sig om, f.eks. i Kristelig Dagblad hen over sæsonen. Så bemærkede vi også, at der var et fællestræk mere, nemlig at studenterkredsen var refereret til og blandet ind i forbløffende mange i virkeligheden af de debatter, der kørte på det tidspunkt. Og derfor synes vi, det var oplagt at arrangere en aften som konsekvens af det, hvor vi taler om situationen og mulighederne og alternativerne, hvor der som altid i kredsen er plads til at bygge kritik og forslag af enhver art med sig. I en anmeldelse i oktober sidste år af de to første numre af tidsskriftet Studenterkredsen, der jo begyndte at komme igen, der skrev Hans Hauge i Kristelig Dagblad blandt andet følgende: de teologiske kort blandes på ny, så alle er lidt rundt på gulvet. De gamle kort passer ikke længere, der er ved at udbryde religionskrig. Endelig. Fromhed og vrammel idealisme præger folkekirken. Grundtvigs bruger man en slags kirkelig udgave af radikale venstre. Især det sidste farve ud, visse. Det ville jeg Peter Hedegaard ikke stå tilbage for, så nogle dage efter i samme avis udtalte han, at Grundtvigs bruger man ind i, at jeg citerer, en ligegyldig café latte Grundtvigs position, som løber efter tidens tendenser. Og Grundtvig skal have været så udvandet, at nu kommer en modreaktion. Og det fantastiske var så, at modreaktionen var studenterkredsen. Det er vi da meget stolte af. Der var andre debatter. Der var uenigheden om forståelsen af Jakob Knudsen om missionsarbejde og dåb, og mildest talt opstandelsen. Den kom til siden den. Eller gjorde den. Det var så det, man diskuterede. Vi synes, at det var naturligt, at vi drøftede det her, fordi der var så mange, der drøftede det, både i aviserne og på nettet. Og de fire, vil jeg gerne understrege i panelet her i aften, er absolut valgt af bestyrelsen i studenterkredsen i Aarhus. Det var de fire, man gerne ville have med her i aften. Jeg har set, at der på nettet, eller jeg har fået fortalt snarere, at der har været enkelte spydige kommentarer til aftenens arrangement, fordi man synes, at der manglede en, der sagde noget helt andet. Disse fire skulle angiveligt være forholdsvis enige. Det vil jo så vise sig. Det synes jeg nu skal komme ind på en prøve. Men egentlig var vores idé heller ikke så meget, at man skulle sidde og slås om, hvorvidt der er sket noget, men snarere prøve at tale om, hvad det er, der er sket, og hvorfor det er sket. Og derfor har vi inviteret de fire, vi har inviteret, fordi det har vi en stor formodning om, at de kunne sige noget spændende og interessant om. Det kommer til at foregå på den måde, at hver af paneldeltagerne holder et oplæg på cirka 10 minutter, og så følger der, tror jeg nok, en kort debatrunde mellem de fire, inden vi har pause. Og efter pausen er der så fri debat og drøftelse, som vi plejer at sige i kredsen for alle. Vi tager den rækkefølge, tror jeg, som I sidder i simpelthen. Hvis du er med på det, Peter, og være den første, der starter. Så værsgo. Tak for indbydelsen, og jeg håber også, at vi stadigvæk er enige, når vi går herfra. Jeg er lidt bekymret for, at det bliver optaget og lagt ud et eller andet sted på kredsens Facebook eller noget andet. Man kan jo risikere at komme til tjeneste i samtale i næste uge. I Viborg, det vil jeg da se hen til, hvis jeg skal. Og så vil jeg sige, at mit bliver nok lidt kedeligt. Men I må ikke betragte det som en forfaldshistorie, selvom det er det. Men jeg er nødt til at gå tilbage og så se, hvad er det, der er sket, som har gjort, at sådan hæderkronede foretagende som Grundtvigs Forum og Dansk Kirketidende er endt i sådan en jeg har kaldt det café latte segment eller alt muligt, grimt, ikke? Og det skyldes selvfølgelig det radikale venstre, den kan vi lige så godt give skylden, når meningsmålingerne går den vej. Men lad det nu ligge, fordi vi er nødt til at se på, hvad der er gået galt. Nu er jeg her tilbage, hvor jeg for mange år siden i 85 optrådte første gang i studenterkredsen i Aarhus. Jeg har været her siden, også i København, sammen med Hans Hauge. Og vi beskæftigede os med noget, som hed dekonstruktion. Sådan en position fra Jacques Derrida, nogle amerikanske filosofer. Han har mere forstand på det end jeg, men vi optrådte, og vi gjorde det simpelthen så moderne, at vi endte i teologisk revy, og så kan man ikke nå længere på teologi i Aarhus. Og det skyldes, at vi blev betragtet på det tidspunkt som virkelig nogen, som fuldstændig næsten anarkister.
som ønskede at ødelægge alt, destruere alt muligt. Og det var slet ikke vores anlæggende. Vores anlæggende var at bruge den her moderne, eller postmoderne filosofiske position, i hvert fald mit anlæggende, til at se, hvad var der sket med teologien. Og til jer, der ikke læser teologi eller noget andet, så må jeg undskylde, men det bliver sådan lidt teologisk, det her. Fordi der er simpelthen sket det, at Hans og jeg er jo stadigvæk lige moderne, men nu bliver vi kaldt for nogle reaktionære høvdere. Og alle dem, som vi synes var reaktionære i 70'erne og 80'erne, de er så blevet de moderne. Det er jo ufatteligt hamskiftet. Og der skal I forstå, at der er altså sket et eller andet i teologien. Og det kan man, man kan nogle gange godt betegne teologien sådan ud fra SEO'et og teologien. I 70'erne, hvor Hans kom hjem fra Amerika og kom til Aarhus, der var det guldalderen. Det var simpelthen, at man prøvede at komme ud af Bultmanns skygge og Bultmann-eleverne. Den sidste Bultmann-elev var Brosbøl, men lad det nu ligge. Men man prøvede på at komme ud af denne her af Bultmanns afmytologisering, og man prøvede virkelig på at være konstruktiv. Jeg skal huske, i dekonstruktionen, der skiller man først alting af, som var det en knaller derhjemme, som man gjorde, som man skilte af med alt muligt, og så samler man det igen. Og så forbedrer man ydeevner, man hakker, tuner og borer og knaller dem, så det bliver rigtig stærkt. Men dengang var det sådan, at man kiggede på teologien og sagde, hvad var der gået galt med Bultmann? Og så prøvede man på at genindspille det. Løstrup gjorde det med sin metafysikben fra 77 og frem efter. Gamle printer kom hjem fra Sønderjylland og lærte os lidt om forsoningstanke i Hvorfor blev Gud menneske? I en fantastisk dejlig forelæsning af 79. Sløb vendte om og prøvede på at genindskrive Kirkegaard, humanismens tænker, og prøvede at Kirkegaards store opgør med folkekirken. Og sådan var der adskillige forsøg, og måske det ypperste forsøg, det var Peter Kems engagementsteologi. Og nu har vi, er det 50 år for engagementets politik, som blev genudgivet, hvor Peter Kemp prøvede at beskrive kristendommen ud fra Filipperbrevshymnen som en begivenhedsmyte. Det var en guldalder, jeg dumpede ned i det, jeg opdagede ikke selv, fandt først langsomt ud af det. Men vi havde nogle af de ypperste tænkere her på Aarhus Universitet. Vi havde en Jørgen K. Bugdal, som var kredsformand i flere omgange, som kunne etablere det her. Og så skete skredet med det postmoderne, der dukkede op omkring 79-80. Og teologien reagerer. Og hvordan reagerer den? Den kom med en narrativ teologi. Svend Bjerg og Jan Lindhardt, især Svend Bjerg, og kom med den kristne grundfortælling. Og det blev en sølvalder. Og allerede der var skredet i gang. Fordi da Svend Bjerg forsvarede sin disputas, begyndte man at stille spørgsmål, hvad var så kriterierne? Var der noget religionskritik overhovedet, eller skulle vi bare fortælle gode historier? Hvad skal der lov for vi præster, der blev præster i 80'erne, som vi fortalte? Ufattelig mange gode historier, som vi siger i Vendsyssel, vi hellere fortælle en løgn, end samtalen går stå. Og så var det i 70'erne, i 80'erne, der kom sølvalder. Og så forlod jeg universitetet, og så gik det galt. Så kom syndfloden. Så fik Wittmann og andre den idé, at i stedet for at teologien ved sit Umberto Ecoske bibliotek lå der, som stopklods inden Stakladen, hvor vi så samlede Hans og Hans Fink og Esben Krause Jensen, vi samlede dem op og gik over og diskuterede videre. Ja, så flyttede man over på Bethesda Dam på Europæisk Hospital, og senere fortsatte det uden over på den anden side. Lad det nu ligge, det bliver sådan en forfaldshistorie, jeg skal sige. Men i 90'erne, der brød det hele sammen. Man evner ikke længere at skrive en stor dogmatik, som Printer havde gjort. Man kom med et lille postmoderne skrift, som hed Fragmenter af et spejl. Og disputatserne, det blev sådan nogen, som kunne stå i min barndoms klassekammeraters poesibøger. Det var sådan noget med hjerte og smerte. Det var noget med ingen navn, for det kunne være det. Det stadigvæk var ansat af. Alting brød simpelthen sammen op imod årtusindskiftet. Og så kom vi ind i den nye tidsalder, og så kom simpelthen angrebet på teologien. Der ikke længere man havde et fundament, som Sløk, eller Jørgen K. Bugdal, eller Peter Kemp, eller Printers dogmatik. Når man ikke længere havde et fundament, så var der plads til angrebet.
Og så kom angrebene på kristendommen i en lindstrøm, men som en destruktion af teologien, ikke som hvor man prøver at skille det af for at samle det igen. Og så får vi en sten i skoen med gospel, som er et angreb på første trosartikel. Og så får vi lidt senere i vores moderne tid, får vi Per Ramsdahl, der pludselig begynder at botanisere i kødets opstandelse og det evige liv. Han er også uddannet her på stedet. Men nu har han så fået de samme lektier for os, som de andre lærte, mens vi læste. Og så går han så i gang med nu med at sådan ligesom at blive opdateret sammen med Theodor Jørgensen. Pludselig så kommer angrebene. Vi tager bare trosbekendelsen på teologien og på fundamentet. Og det hele, det bliver så det, som ja, det er Anders Aarhav, jeg kender Duris. Duris allerede for mange år siden kaldte for Jesendom. At det egentlige kristendom er immanent glansbillede af Jesus Kristus. Den slags, jeg fik i søndagsskolen hjemme i 12. sammen med selvlysende kors, og det er på os hans har fået. Og så var det altså bare en rar og venlig Kristus, næstekærlig, immanent boende her. Og man måtte endelig ikke begynde at tale om den transcendente Gud, eller første trosartikel, og man måtte endelig ikke tale om det onde. Og så er det blevet legitimt igen, fordi Søren Ulrik Thomsen pludselig skriver om det sataniske og det djævelske. Men alt det, der var avantgarde og helt frem på beatet og så videre, det er så blevet en reaktion. Og i stedet for, så har man vendt det hele om. I stedet for at synge almagts Gud velsigne vær, så havde det afmagts Gud velsigne vær. For nu at tage en ellers dygtig Københavns teolog. Alle tingene bliver vendt om, og det grundtvigske, som resulterer i Grundtvigs Forum og så videre, de løber efter den vind, i stedet for at prøve at genindskrive, hvad forstår vi ved den transcendente Gud? Hvad forstår vi ved, at der er forskel på inkarnation og så videre i vores teologi? Hvad forstår vi ved det? Nej, hele det grundtvigske segment har forladt det, som var den uddannelsesproces, eller dannelsesproces, vi andre fik, når vi mødtes på Rødding Højskole, og lærte af de gamle, og tog det videre med os ud. Det, som Jørgen K. Buchdahl kaldte for tideværsgrundtvigianisme, eller det tideværsgrundtvigske, som har båret det danske kirkeliv, som er udsprunget af studenterkredsens folk, og også der var her, og kom ud i præstegården, hvor man fortsatte den diskussion, som man havde med Tideværv, med Olsen Larsen og Brøndsted og de andre. Den diskussion, man havde med Knud Hansen og Løstrup og Slut og så videre og så videre. Den diskussion holdt op i det nye årtusind, og den diskussion har man så glemt. I stedet for prøver man på at gøre sig en mondæn, og man prøver på så at fjerne kristendommen fra det grundtvigske forum og så videre, det vil man rent til at sige mere om det. Fordi det var det lidt som Hanses replik dengang om, at krigen var brudt ud, gik jo på, at man ville gøre kristendommen som om den, at den ikke engang blev kristendommen. Og så vil jeg til sidst sige, at hele den her udvikling, ja, den får følgende, og den får mange konsekvenser. Jeg vil bare nævne nogle af dem. I Folkekirken sker der det, at man opprioriterer konkurrencestaten med en systemtænkning. Og der kommer systembetænkning. Folkekirken har fået en 5-6 betænkninger bare i løbet af en 7-8 år. Nogle gange, hvis man lægger dem sammen for ligesom at blive dårlig humør, så fylder det så meget. Det er inde i Finansministeriet og Moderniseringsstyrelsen. De vil have Folkekirken styrende. Det betyder, helt ude i provstierne skal der styring til. Selv provsten ude i det yderste Vestjylland i Lemvig provsti har nu fået sådan en rotunda, og han siger til det lokale dagblad, at det kræver så meget administration i dag at styre et provsti. Samtidig med, at han får sin rotunda ude i Lemvig, så fyrer man løs i præster og så sovnene sammen. Og systemet slår tilbage. Tag bare sådan E. Jensens sag, hvor lige pludselig, fordi at man ikke har overskud i systemet, så er der en provst, der klager over en præst, der har holdt en prædiken for sine kollegaer. Det kommer så ind til en nærtagende biskop, og pludselig så er fanden løs. Eller systemet glider af, som er Ramsdahl-sagen,
allerede med Brosbøl var det galt med Ramstad, der glider systemet af, og der kommer man på genopdragelseslejre, ikke i Somalia, men i Bispegården i København. Og systemet prøver at dække det hele til med eller i fairness, som man allerede gjorde det med Brosbøl. Fordi systemet tør ikke at tage en præst i selv. Efter Ben Feldbæk og dåbssagen op i Thy, snedsagssagen, det var ved at tage livet af det. Og man var bange for med Brosbøl, også med Ramstad, at dem, der skulle ind og votere i en provstret, eller hvad det nu hedder, at de ville frikende både Brosbøl og Ramstad. Og så ville man have et enormt problem i den danske folkekirke. Fordi vi ikke længere har i hvert fald en dogmatik at spille golden bare af. Michael Bøs har skrevet en bog, der hedder Det Demente Samfund. Det jeg bare prøver at sige her, det er, at måske har vi haft en dement teologi de sidste mange år, og måske er det ved at vende nu. Og skal jeg så sige, hvad vi skal gøre? Vi skal simpelthen tilbage til kilderne. Det er sagt igen og igen. Og bare for at nævne et litterært eksempel, som alle går og læser i øjeblik, så kan man bare læse Stoner. Læs Stoner om denne her mand ude fra pløjemarken, der kommer ind og læser til økonom og kommer videre ind og bliver besat af denne her teologi, eller af denne her litteratur, som han arbejder med, men på en god måde. Og han går ind, og så møder han det forfald, at der kommer en kollega og vil have en student igennem, som absolut ingenting kan. Og det ender jo frygteligt, det ender jo simpelthen frygteligt galt. Det unge menneske kan ikke engang sin Shakespeare eller sin middelalderdrama, det ender virkelig galt. Men Stoner står fast. Og kender vi sådan en Stoner-sag her i Aarhus? Vi kunne måske kigge lidt på Kaldauen. Kaldau sagde, akkurat det samme forfald, der er sket. Og for at det hele ikke skal blive til en forfaldshistorie, så lad os prøve at kigge fremad. Lad os igen til diskussionen om forholdet mellem den transcendente Gud og den immanente Jesus Kristus. Lad os komme tilbage til kilderne. Lad os læse alle de store, om det så er Williams eller Knausgård eller Marilyn Robinson. Lad os læse litteraturen. Lad os læse de teologiske klassikere. Lad os læse filosofihistorien. Lad os læse idehistorien. Og lad os så begynde at lytte. Og det eneste sådan lille håb, jeg er glad for, at der er så mange op i aften, det er, at vi igen kan samle folk omkring studenterkredsen i København og Aarhus og tage fat på det mega store arbejde og gå imod tidens strøm, gå imod, som Stoner gjorde det, da han var op imod sine kollegaer og en umulig elev. Gå op imod det ved at vende tilbage til kilderne og tage kampen op og prøve at vende det i vores samfund, hvor diakoni er blevet bedre end til. Det er det helt oplagte, som vi skal tage fat på. Det er alt sin enkelhed og undskyld, at det bliver sådan lidt, at det er sådan lidt rørstrøms, når jeg kommer i det her lokale, og jeg læste hebraisk i efteråret 77, og spillede billiard og drak blå tår inde ved siden af. Tusind tak, Peter. Skal vi klappe med den mere? Det synes jeg er okay. Tre øvrige paneldeltager. Og jeg tror nok, jeg har fået bud, fordi jeg sammen med Nanna Hauge og sådan noget, redigerer tidsskriftet Nyt Bag, som er det her. Og det er fair. Og jeg er så den eneste også, der bor i Jylland her. Nyt Bag, for dem, der ikke kender det, det er et kvartalsvist nettidsskrift, som er udkommet i alt 5 gange. Med artikler af os selv, og så også af mange andre gode folk, f.eks. Jens Brun, Anders Kersi, Lotte Boas, Henrik Gade Jensen, Rasmus Dreyer, Sara Dommerby, Johan Christian Nord, Jens Kvist, Hans Nørke, han sidder dernede, og andre gode folk. Da Tøng Andersen i sin tid sendte mig indbydelsen, så stillede han sådan nogle spørgsmål, som han forventede, at vi svare på, eller vi alle ville svare på. Er der tale om en kirke- og kulturkamp? I så fald, hvad er problemerne? Hvor kommer de fra?
og hvad kan man i givet fald gøre fremover? Og det er jo en enormt mundfuld, og jeg tror ikke, at jeg kan svare som særlig fyldestgørende på så meget af det, men jeg gør lige et forsøg. Men som du også fik nævnt, Anders, så er alt det her med kirkekamp og religionskrig osv. jo affødt af Hans Hauges anmeldelse af Studenterkredsens blad, Det Kristelige Dagblad, den 25. oktober sidste år, med rubrikken Endelig er religionskrig i gang. Og her skriver Hans Hauge om, at de gamle kirkelige retninger er opbrud, og et nyt billede med nogle nye retninger måske er ved at tegne sig. Så til det her spørgsmål, er der tale om en kirke- og kulturkamp? Ja, det kan man måske godt sige, for så vidt som, at der i hvert fald er ved at tegne sig nogle frontland i det kirkelige landskab, som ikke har været måske så synlige før. Hans Haugers førnævnte anmeldelse, den kom tilfældigvis i avisen, præcis den samme dag som en forening, jeg er mangeårigt medlem af, nemlig Grundtvigs Forum, for et års møde. Og det er interessant, fordi der netop på det møde tegnede sig nogle fronter. Der blev foreslået en ret bemærkelsesværdig vedtægtsændring. Da jeg ville forsøge at finde ud af, hvad ordlyden egentlig var på den vedtægtsændring, så prøvede jeg at slå op i referatet. Men det er affattet på nysprog, så der står bare sådan her. Torsten Johannesen nævnte behovet for, at foreningens vedtægter og formålsformulering afspejler den udvikling, foreningen har gennemløbet, fra først og fremmest at være en kirkelig forening til at være en forening med bredere sigte. Så jeg måtte jo ty til hukommelsen og prøve at spørge nogle af de andre folk, der også var til stede. Og så vidt vi kan huske, så var der tale om en ændring af paragraf 1 i vedtægterne. Altså den allerførste paragraf, hvor der blandt andet står, Grundtvigs Forum har til opgave at udbrede kendskabet til Grundtvigs tanker om kristendom og menneskeliv. Målet er at styrke samhørighed mellem kirke og folk i Danmark, og sikre frihed og gode vilkår for evangelisk forkyndelse, og at fremme et forpligtende folkeligt fællesskab. Og nu må du lige hjælpe mig lidt og rette mig lidt, hvis jeg siger noget forkert, men Johannesen, som stillede forslaget, han ville gerne have skrevet alt det der gamle skidt med kristendom og evangeliets frie forkyndelse ud af paragrafen. For, som der står i referatet, afspejler den udvikling, foreningen har gennemlevet. Han har selv været formand. Han har selv været formand, ja. Det er jo længere. Men ja, det faldt så dele af forsamlingen her i blandt mig selv, og Nana Hauge kraftigt for brystet. Hvis man så går ind på Studenterkredsens Facebook-væg og finder den tråd, der handler om Hans Hauges anmeldelse, så kan man læse en længere post af sekretariatslederen inde på Vartov, Joachim Vadelig, hvor han tager forslaget til vedtægtsændring i forsvar, og han skriver, selv er jeg af den overbevisning, at hvis arven fra Grundtvig i anførselstegn, der udvikles og give afkast, også for fremtidige generationer, og ikke bare ende med at være en niche-diskussion for historikere, og eventuelt lægge navn til nogle sekteriske frimenigheder og enkelte hensynende folkelige foreninger, så er det vigtigt, at arven til stadighed sættes ind i en nutidig dramatik. Tak for kaffe, siger jeg bare. Men i denne post, der får et like fra to andre medlemmer af styrelsen, der bliver det smerteligt tydeligt, at Vedderle for det første dyrker den der pragmatiske holdning, at alting det skal sættes ind i en nutidig ramme, som han siger, og gøres spiseligt for fremtidige generationer, og give afkast, hvad det er, han siger. Og for det andet, at han ikke har ret meget til overs, for det der faktisk er Grundtvigs Forum, eller kirkelig samfund, som det hed, nemlig valg- og frimenighederne og de lokale kredse. Fordi Grundtvigs Forum, det er jo ikke hverken styrelsen eller Vartov. Det er medlemmer. Både på mødet og i den omtalte Facebook-tråd aner man et billede af et Grundtvigs Forum, der er ved at knække over på midten.
der har altid været forskellige holdninger i spil inden for det grundfiske. Men jeg synes ikke, det i min tid har været så tydelige tvedele, som det er nu. Der er én fløj, og det er altså Vadels og Johannessens og nogle andres, som ønsker at glide med strømmen og være moderne og tilpasse sig tidsånden. Det er også noget, du snakkede om, Anders. Hvor var det der? Og så er der en anden fløj, som er repræsenteret som ved f.eks. Peter Hedegaard, som ønsker at stramme op og følge en mindre pragmatisk og mere offensiv linje, som f.eks. indeholder en klar afstandtagen til kirkeråd og bispestyret kirke, der er Grundtvigs Forum mildest talt ikke taget afstand fra, og en klar tilkendegivelse af, at der skal være frie kår for præsters forkyndelse, det er det, Torsten Johannessen bliver skrevet ud af vedtægterne, og en klar tilkendegivelse af, at staten skal opfylde sin forpligtelse til at støtte folkekirken. For eksempel ved at skabe gode kår for den kirkelige undervisning, som jo også burde være en hjertesag for Grundtvigs Forum. Det er alt sammen ting, der burde være klare grundtvigske kernesager, efter min mening. Fordi simpelthen det var klare kernesager for Grundtvig selv. Så der er der i hvert fald en meget tydelig kamp i gang, som jeg kan se det. Hvis man nu forlader Grundtvigs Forum og anlægger en mere bred betragtning over hele det kirkelige landskab, så synes jeg, at man kan se, det vil de fleste sikkert give mig ret i, tror jeg, at der har været to hovedpositioner, hvis man kan kalde det, i de sidste 25 år. Og det er for det første den aktivistiske lejr, kan man kalde det, hvor man eksperimenterede meget med formerne, hvor punkt 1 på dagsordenen var at få flere mennesker ind i kirken. Og så den traditionalistiske lejr, hvor punkt 1 på dagsordenen var, at forkyndelsen, hvad det så end er vigtigere end at please og være moderigtig. Men det er ved at bløde lidt op og ændre sig. Og nu er vi begyndt igen at diskutere, hvad der så bør være indholdet af den her forkyndelse, som skal lyde fra prædikestolene i landets kirker. Og det ligner lidt folkevandringerne. På den måde, at folk bryder op, og så bevæger de sig nye steder hen og møder nogle mennesker, de ikke har snakket med før. Og det giver nogle lidt sjove sengekammerater, som ingen havde regnet med for 20 eller bare 10 år siden. Tidværksfolk fra brød og sammen højrefløjsfolk. Grundtvigianere flyder ud i noget, de kalder for midtbanen, som ikke har ret meget med Grundtvig at gøre, så vidt jeg kan se. Og lærte unge mænd fra Sjællands fede jord bliver bibelfundamentalister og begynder at prædike svogl og helvede på en måde, der får Karl Moe fra Harbo Øre til at ligne en glad grundtvigianer præst i en kontrop i den måde. Jeg har selv for nylig faktisk været op og skændes næsten med gamle venner og studiekammerater, jeg har kendt i 25 år nærmest, eller 20 år, som jeg ellers troede, at jeg var enig med om stort set altid. Vi er ravt uklare over opstandelsen. Hvis man har fulgt med i debatten i Kristi Dagblad her i vinter, så kan man ikke undgå at have opdaget endnu en ny front, nemlig imellem dem, der tror, at Kristus er opstandelsen med kød og ben og det hele, og dem, der tror på opstandelsen på sådan en mere billedagtig, poetisk måde, som jeg ikke kan gøre rede for, fordi jeg ikke forstår det. Og det siger sikkert mere om mit som dannelsesniveau, end det gør om deres position, fordi jeg tror sådan set, den er helt legitim, det er bare ikke min. Men der ser jeg endnu en vigtig front, som måske kan blive definerende for nogle af de nye retninger, som måske er ved at opstå. Og så kommer det her spørgsmål, hvad er problemerne, og hvor kommer de fra? det er jo egentlig en grundig analyse, men det har jeg ikke kastet mig ud i, så det bliver sådan lidt frisk fra leveren og helt fra min egen regning. Men det kan da godt være, at sagen er, at det simpelthen er nye tider. Det er ikke længere fredstid, det er krisetid med nye fjender, både globalt og herhjemme.
truslen kommer dels fra militant islam. I udlandet, der er jo islamisk stat, Boko Haram, og hvad har vi herhjemme? Der har vi jo set et par terrorangreb og andet. Og dels så kommer der også en anden trussel fra en stærk og offensiv ateisme. Så måske er det sådan, at der er brug for en kristendom, der passer til krigstid. Og det gør den her meget afmytologiserede og sådan lidt apologetiske kristendom eller jesendom med den svage Gud måske ikke rigtigt. I hvert fald så kan man se, at det er retninger med et almægtigt gudsbegreb og et konservativt kirkesyn, som for eksempel Louis-selskabet, der vokser og har tilslutning fra den unge generation, mens den grundtvigske midtbane med sin uklare kirkesyn og sin klisende teologi er svagere og har svært ved at rekruttere blandt ungdommen. Det sidste spørgsmål lød, hvad kan man i givet fald gøre fremover? Jamen, det ved jeg simpelthen ikke. Det ved jeg ikke. Jeg har ikke nogen sådan langtrækkende plan for rigets fremtid eller kirke. Jeg synes bare, at man skal være formodig og stå ved det, man synes er rigtigt. Faktisk så tror jeg, at vi skal til at lære at tænke mindre strategisk. Når jeg siger strategisk, så mener jeg på den beregnende måde, som vi har opført os på alt for længe. Sådan, hvor man altid skal have en langsigtet karrierestrategisk plan med alt, hvad man siger og foretager sig, poster på Facebook. Og tænke i målgrupper og alt sådan noget. I kender det. For vi ved alligevel ikke noget som helst om, hvad fremtiden bringer. Så man kan sådan set lige så godt bare sige det, man synes er sandt. I stedet for at gå og småskyde om, hvad vi tror alle mulige andre mennesker gerne vil have. Et eksempel. Jeg har en rigtig god gammel veninde, som er i reklamebranchen. Og hende bruger jeg tit, når jeg skal lette mit hjerte. Så spurgte jeg hende en gang, jeg var lidt frustreret, om hun kunne regne ud, hvorfor det var, at nogle mennesker sådan fik frøjet om munden nærmest, når jeg forsvarer ytringsfriheden eller sagde noget pænt om Jesper Langballes blik og forskning. Og så svarer hun, jamen hvad er det du vil? Og det er jo fordi, sådan tænker man inden for reklamebranchen. Hvad vil du sælge? Så hvem vil du sælge det? Og hvad er det smart at sige og gøre for at få folk til at købe din vare? Og sådan skal det være i reklamebranchen. Men skal det også være sådan i hele resten af samfundet? Skal det også være sådan inden for politik? Skal det også være sådan inden for teologi? For et stykke tid siden, så interviewede jeg på Brøndum mig. Det er ham, der er redaktør af Præsteforeningens Blad. Han interviewede mig til bladet omkring Nyt Babel. Og så stillede han mig også spørgsmålet, hvad vi ville med Nyt Babel. Og jamen, det ved jeg da ikke. Ikke en skid, som Søren Krav sagde, da han engang blev spurgt, hvad tiden er jo ved. Altså, vi har ikke tænkt over, hvad vi ville med Nyt Babel. Hvem vi ville ramme, og hvad det langsigtede mål med Nyt Babel det skulle være. Vi havde bare noget på hjertet, som vi gerne ville have ud. Så lavede vi et tidsskrift til det formål. Vi var sådan set ligeglade med, om det blev populært, og om det kunne fremme vores karriere, eller om det ville skabe awareness om kristendommen, eller få hele Danmarks ungdom til at fyldes under vores fane, eller hvilket sigte man ellers kunne tænke sig, vi ville have med et tidsskrift i disse beregnede Google Analytics-tider. Altså, pudsigt nok viste det sig så, at det i hvert fald i en vis udstrækning har gavnet os, og at det faktisk har tiltrukket en yngre læserskare. Men det var ikke noget, vi sådan havde kalkuleret med overhovedet. Så hvis jeg skal sige noget om, hvad man skal gøre fremadrettet, så må det blive, jamen man skal lade være med at tænke så meget på fremtiden. Lad være med at være så kalkulerende. Helt ærligt, så tror jeg, at folk er blevet så vant til at kalkulere og beregne målgruppetænkning, at de fleste har lært at gennemskue det. Så min plan for fremtiden er at følge Kaj Munks råd. Spørg aldrig, om det nytter, kun om det er sandt. Det var det.
Hun gjorde det jo svært at bringe lidt alvor ind i. Jeg tænkte nok, at jeg skulle have begyndt og ikke komme til sidst. Fordi man bliver jo også smittet af nostalgien og sådan. Det kan jo ikke undgås at komme til at tænke på alle de ting, man også kunne have sagt, når man har hørt nogen sige noget. Min far var rigtig nok visionsk og præst i Hirtshals. Da han så flyttede, så kom der en, der hedder Asger Højlund. Og så sagde jeg på Hirtshals, det er jo noget bedre med pastor Hauge. Han er bare så grundfisk. Så var det, og så havde jeg også det store, den store privilegium at gå til timer hos Habermas en gang. Så efter kom her til Aarhus igen, så behøver jeg så ikke at læse, men bare man sagde, at man kan gå til timer med ham, så lyder man stor respekt. Jeg vil godt tage fat i noget af det, som Peter Hedegaard har sagt om, om de transformationer, der er sket af de kirkelige retninger. Det tror jeg, han har ret i. Altså, der er simpelthen sket en virkelig sådan en omfordeling, og det har både Mette og Anders også været inde på, altså hvem er hvem, og hvordan kan man kortlægge det kirkelige landskab. Men hvis vi tager udgangspunkt lige først i disse begreber om kulturkamp og kirkekamp, så er min første pointe om det fænomen, at det ikke er et specielt kirkeligt fænomen, altså det er bare noget, der altså også diskuteres i kirken. Men alle ved jo, at det er også et begreb, en diskussion, man har alle andre steder. Og den kom jo i sidste instans til os fra 80'ernes USA, altså the culture wars. Altså så der er, altså, det er en, jeg vil sige, en debat, der faktisk jo findes i hele den vestlige verden. Og på den måde, bare for at sige, at den kirkekamp eller kulturkamp, der også findes i kirken, er ikke en speciel kirkelig debat. Og jeg vil godt holde lidt fast i, at mange af den måde, man diskuterer kirke på, er ikke specielt kirkelige måder at diskutere på. Og det er ikke fordi, der er noget galt i at diskutere det på den måde. Men jeg vil godt begynde med altså også at kigge lidt tilbage, lidt som Peter gjorde. Og et af de ord, som man nu også bruger om folkekirken, det er folkekirkens... Og der understreger man meget, at et af de plusord, man nu bruger, det et, man bruger i EU, det bruger man i Aarhus, det er forskellighed eller mangfoldighed. Hvis der var blik, man siger forskellighed eller mangfoldighed, så kan man tænke på, at det dækker over noget, der ikke er hverken folk, forskelligt eller mangfoldigt. Når man siger mangfoldighed eller forskellighed, så mener man to. En kamp med to, og så har vi sådan set nede i den kulturkamp, som jo er en kamp mellem to, og ikke mellem mange eller forskellige. Altså forskellighed eller mangfoldighed, det betyder to. På samme måde, når man snakker om værdier, og jeg har lige hørt biskoppen i Viborg tale om, der er noget til kristelige værdier. Jeg har aldrig fundet ud af, hvad der er noget om, at søndernes forladelse er en kirkelig værdi, altså det er kristne værdier. Første gang, jeg hørte om kirke og værdi, det var faktisk til en bispekonference i Norge, fordi vi havde en værdikommission. Vi var først og nedsat en værdikommission under Kjeld Magne Bundevik, og det grinede mig meget af, hvordan kunne man lave en værdikommission. Og siden altså den værdikommission, så begyndte kirken at tale om kirkens værdigrundlag. Der er så meget initiativ, når jeg siger, når man taler om værdier, så er det fordi, der ingen er længere. Så altså både mangfoldighed, det dækker altså over. Ikke over forskellighed eller mangfoldighed. Det ved vi også på universitetet, som vi også dyrker det samme. Det er altså faktisk et slags binært system. Og vil nu vi så overføre den diskussion på folkekirkens, hvor jeg vil mene, at vi er gået fra det, som man før i tiden, der hed det rummelighed. Eller vi kan også godt bruge, nu kommer præsten, det er også det vigtigste. Der talte man om den rummelige folkekirke. Det gør man ikke mere. Altså den rummelige folkekirke blev til den forskellighedens, eller mangfoldighedens folkekirke. Og jeg vil også godt bruge et ord, som engang måske ikke var et plusord, nemlig pluralisme. Altså man kunne godt sige, at der var pluralisme eller rummelighed inden for folkekirken, men det mener jeg ikke, der er mere. Nu er den altså snævret ind
til dette begreb om forskellighed, som altså altid er forskel mellem to. Altså bare når man snakker om bestyrelser, altså både kvinder og mænd, så skal det tage folk, fordi der er to. Men hvis vi prøver at korte det, hvordan så egentlig kirkelivet ud for, jeg ved ikke, jeg har sådan lige været med årstallet 10, 15, 20, 20, 30 år siden, ja, der var der jo, altså, der var missionsfolk, der var grundvigianer, der var tidevalgsgrundvigianer, der var tidevalgsfolk, der var kirkelige centrumfolk, der var økumeniske teologer, der var KFM-teologer, der var efterkirkelige, der var højkirkelige, der var kirkens hjerne, nej, der var jo en sand, for nu at bruge ord, mangfoldighed af kirkelige retninger. Det var jo ikke kun de tre, som vi tit arbejder med, innovation, grundvigianer og tidevalg, der var faktisk en meget, meget bredt spektrum af kirkelige foreninger, som så også hver havde et konvent. Der var noget, der hedder Almindelig Dansk Præstekonvent, der var Rødding Konvent. Alle disse konventer på nær tidevalg, sommermøder og så innovation, de er forsvundet. Og hvorfor er det det? Ja, det er jo så fordi, der er sket en statsliggørelse at med stiftskonventerne, at man har, altså hvad kan sige, det statslige system har overtaget det civile samfundsmæssige, altså det, hvor folk selv samlede og tænkte sig, de betalte selv, de fik ikke engang betalt for at tage på de her kurser. De kom frivilligt og betalte selv, og så har man altså indført hele det her system med stiftskonventerne, naturligvis har bidrager til en homogenisering, fordi hvis man skulle have de her stiftskonventer, så skulle alle med, så må man ikke sige noget kontroversielt, så kunne man tale om kontroversielt. Så der er altså sket faktisk det, jeg vil kalde en statsliggørelse af staten eller systemet, som du også har altså overtaget det der, og selvfølgelig, og derfor er de efterladt ganske få af dem, man kunne kalde med et godt ord civil samfundsmæssigt eller samfundsmæssige konvent. Det er jo også typisk, det ikke hedder kirkeligt samfund længere. Man har opgivet også den der samfundstanke, det hedder stadigvæk innovationssamfund. I har taget det bare samfundet. Det var kun et. Så jeg vil sige, det første jeg vil sige, det er jo, altså det er faktisk disse mange, nu kan jeg jo ikke bruge ordet mangfoldig mere, men altså så denne mangfoldighed af kirkelige retninger, som for mig at se i dag er snævret ind til stort set kun to, altså at mange er blevet til to. Og det er derfor, der er de konflikter, der er mellem to grupper, hvor man så fordeler sig. Så kan vi bare sige, at på den ene side er det grundvigianerne, og på den anden side er det så noget, som vi ikke har et navn for endnu, men altså nogen, altså om det her, det er man så, man har ikke engang et udvidet tekstbegreb, man kan også have et udvidet tidværksbegreb, det er en bredere formation. Og hvorfor er det så sket igen? Hvorfor er det så sket? Ja, det har for mig set, altså det der har, jeg tror, jeg har skrevet, altså sagt noget om det i Kristi Dagblad i dag, det altså har også noget at gøre med forbindelsen mellem teologiske retninger og partisystemet. For det er klart, at tidværk fra 1926 og langt op i 70'erne var en præstebevægelse, en lidt af en lille bevægelse. Mange af de tidlige tidværkspræster, de kom kun ind i meningsråden på grund af socialdemokrater, altså som tog dem ind for at drede missionsfolkene. Så det er klart, at den har ikke haft nogen som helst folkelig baggrund i mange, mange år. Jeg kan huske, hvor mange år siden, når man var ude og holde foredrag, så nemme ord tidligere, så er der ikke nogen selv i Sognegård, der anede, hvad det der var for noget. Så kunne man sige sådan, krav, ja, nå, ja, og så vidste det godt sådan en stor tilvej. Men jeg kan sige, det der skete, det er jo der, hvor der sker den alliance mellem tidværger og naturalister af ånden i Dansk Folkeparti. Altså, hvor det pludselig får en partipolitisk basis. Hvad Venstre og hvad grundvigianerne tidligere havde ved, at dem kunne man altid finde i partiet Venstre, eller det radikale Venstre. Så er de blevet fordelt nu over stort set alle partier fra SF, knap, men den ikke, vel den nok ikke Enhedslisten, men ellers stort set, så der er ikke den der naturlige forbindelse mellem grundvigianer og Danmarks Liberale Parti. Og den der forskydning har pludselig gjort, at tidværk
fra at ingen folkelig basis have, og med folkelig mener her partipolitiske partipolitiske, har lige pludselig fået det. Og det er det, grundtvigianerne har mistet, så de har faktisk mistet. Dermed har de mistet en folkelig basis i inden for der, et af de steder, hvor man kan mærke den der folkelige basis, nemlig i partisystemet. Altså det er det ene sted. Det andet, det er altså så, hvor man har, hvor, hvad vil sige, de grundviske konventer også er forsvundet, fordi et af de steder, hvor den store teologiske diskussion foregik, det var på Rødding-konventet 1928, tidligere Grundtvig, så overtog Jens Lars Holm, Kjeld Holm og Jens Ole Henriksen, det spæd tidligere folk blev ud, og næste år var konventet dødt. Altså, fordi der var pludselig den konflikt, som var bare det der og førte til det, så var der pludselig ingen diskussioner der heller, og så blev det igen også overtaget af, hvad kan sige, af de her, som jeg så kalder statslige gåseøjne konventer, altså, men det vil altså sige, at de der, som jo, hvor præsterne går ud for at få penge for at komme ved, at det er noget, de gør af en fri vilje, de skal også helst møde op. Så jeg ved nu, I har altså fået et system nu, som består af altså to kirkelige retninger. Og det er det, der er. Det er fordi, der er de to retninger, at det opleves som en slags konfrontation mellem to positioner, hvor så den ene position ikke har længere en partipolitisk basis, mens den anden pludselig har. Så der har vi altså, det er simpelthen der, de har skiftet total plads med hinanden, og som altså lige så meget skyldes nogle politiske strømninger. Spørgsmålet så er, hvordan forholder disse, nu hvis vi går med til, at der er sådan to dominerende strømninger, og det er jo ligesom de samme to strømninger, der også er i den øvrige samfundsmæssige debat. Der er sådan lidt rød og blå blok i det, ikke sandt? Hvordan forholder de her sig så til folkekirken? Og der er der jo igen sket en stor ændring de sidste 10-15 år, som igen har at gøre med det partipolitiske, hvor man før kunne være sikker på, at SF, Socialdemokrater og Radikale Venstre var nogen, der på alle måder støttede den klassiske folkekirkeordning. Det gør de jo ikke længere. Der er jo stort set kun konservative folkeparti og den folkeparti, der går ind for den folkekirke, som vi har nu. Så der er altså også sket en partipolitisering selve folkekirkebegrebet, og det har selvfølgelig gjort, at man har kunnet istandsætte eller igangsætte disse reformarbejde, som Hans Gammeltoft var formand for, jeg kan huske det. Altså hele det der store projekt, som blev til en abort, som Gammeltoft sagde. Så der er altså også sket, så det vil sige, altså, at det er igen, at der er sket et brud mellem altså det politiske system og det kirkelige system. Og det er jo det, der gør, at vi nu også i modsætning til for bare 20-30 år siden finder, at flertallet af de danske folkekirkepræster er imod folkekirken. Fordi de stemmer på politiske partier, der vil ophæve folkekirken. Det er en helt ny situation i forhold til noget, jeg ikke har tid til at snakke om, fordi jeg ville egentlig godt også snakke om en af mine yndlingsbøger, nemlig en, der hedder Det Store Ords Teologi, som blev skrevet af Ole Jensen, Peter Wittmann og K.E. Løstrup, hvor de gik til angreb på en af deres kollegaer, nemlig Johannes Aagaard, som var økumenisk teolog, og der er jo ikke noget, der hedder økumenisk teologi længere, så vidt jeg ved. De gik altså til angreb i en bog på en af deres kolleger. For det første ville det være forbudt i dag på universitetet. Det ville man overhovedet ikke blive oplevet uacceptabelt at angribe nogen af sine kolleger for. Det må man ikke. Vi skal nemlig tale pænt med respekt og sådan. Så der må ikke være. Så det kunne slet ikke lade sig gøre. Men det interessante var jo, at Johannes Aagaard, så jeg ved ikke om man stadigvæk kan huske ham, en meget interessant type. Han var en af de få, og det her er det 72, de få teologer, som gik ind for adskillelse af stat og kirke. Aagaard havde også et dialogcenter, så allerede på det tidspunkt var ordet dialog meget brugt, men det var et meget perifert begreb, det lå heroppe. Kan jeg huske, der var der et dialogcenter, og det var noget, alle teologer synes, at det var det latter, der fandtes.
Fordi hvad lavede det dialogcenter? Ja, tænk til dig, dengang betød dialog vision. Ja. Og Ågaard, han gjorde noget. Han var ikke islamkritisk, han var hinduismekritisk. Han havde et hinduismekritisk netværk. Og de synes, at det var en stor fare for den danske kirke, og det var noget, der hed i gamle dage, hed det nyreligiøse bevægelser, og alle var bange for det. Det var sådan noget med guruer og Indien og afghanerpelser og sådan nogle ting der. Og hvordan skulle folkekirken kunne overleve af disse nyreligiøse bevægelser? Og det synes man, at det kunne han da ikke tillade sig at være kritisk over for de der ting. Der var sådan en grund til at være det. Og så, hvis vi tager de der positioner, hvor vi på den ene side havde Løstrup folkene, de var jo tidværsgrundtvigianer. Ole Jensen var det endnu på det tidspunkt, han tog ikke andet under anden indsats. Og Peter Wittmann, de var stadigvæk på Løstrup holdet, og de var sådan virkelig tidligere. De gik altså til angreb på Ågaard. Hvorfor? Fordi han ikke havde nogen teologi, som de sagde. Det havde de så selv. Hvad er blevet af de positioner på den ene side af Løstrup-folken, der anklagede Ågaard for at lave handlingsteologi, som han kaldte det, eller det store ordsteologi? Hvad er der sket med de positioner? Det interessante er jo, at det moderne, udvidede tidværk, de har overtaget Ågaards post. De har overtaget den kritik, nu ikke længere af nye religioner fra det fjerne Østen, fordi mens disse religioner fra det fjerne Østen kom til Danmark fra Indien, mens man havde alles øjne rettet mod Indien, ikke sandt, så var der ingen, der så nære Østen, der kom alle muslimer. Så det var der ingen, der opdagede, fordi man alle sammen gik til Indien, ikke? Og så kom de ind, ikke sandt, i nøjagtigt på det her tidspunkt, nemlig i 72'erne, begyndelsen af 70'erne. Der er jo ikke mange, der ved, at vi fik indvandrerstop i 1973, inden blev indført. Men der var de ikke muslimer, der var de fremmedarbejdere dengang. Det var først, da de mistede arbejde i. Det kryds, der er sket, den transformation, der er sket, altså først der er sket en reduktion af den kirkelige retning til to, det er derfor, vi får en slags kirkekamp eller kulturkamp. Det næste, der er sket, det er den ændring, der er sket af partisystemet, altså forholdet mellem de politiske partier, politiske system og det folkekirkelige system, som jo også på sigt kan få betydning for folkekirkens fremtid. Men det vil sige, at men det er jo ikke fra dem, der ønsker en ny kirkeordning eller på sigt en adskillelse mellem stat og kirke. Ja, så også i Kristelig Dagblad, der er der åbenbart skrevet på kirken og det multikulturelle samfund, altså som om det multikulturelle samfund skulle føre til, at man skulle opleve folkekirken. Ikke ganske underligt, fordi med det multikulturelle samfund, der kommer der mere religion, og jeg kan ikke se, hvorfor man skal nedlægge kirken, når der kommer mere religion, fordi i 50'erne, hvor der ingen religion var, der ville man ikke nedlægge kirken, så der er jo så også sket nogle forskellige der. Men hvis I er med på, at der er ligesom, altså de mange kirkelige retninger er blevet til to, og så er ved at finde hinanden, og at det politiske system har ændret sig, og dermed også ændret folkekirken. Hvordan bliver så fremtiden? Hvordan stiller de her to kirkelige formationer sig til folkekirken? Og det vil jeg svare på den måde, at når jeg skal sige noget om folkekirken, så plejer jeg at sige, at vi har tre folkekirker i Danmark. Der er tre størrelser, og det går sådan, det skifter lidt, hvor fokus ligger. Vi har på den ene side en klar statskirketendens, og så har vi i midten, der har vi en folkekirketendens, og så har vi den anden side en frikirketendens. Og du kan sige, at kirkelivet det er udspændt mellem disse tre folkekirker. Statskirkelighed, folkekirkelighed og frikirkelighed. Nogle gange er der alliancer mellem frikirkelighed og statskirkelighed, men kampen inden for folkekirken går altså, så vi kan se, mellem de tre systemer, som folkekirken er opdelt i. Og statskirkeligheden, den har Peter Hedegaard sådan set talt om. Altså det er, når virkelig kirken bliver statskirke, det er også, når der var prinsebryllupper.
så er det virkelig statskirken, så kommer hele aristokratiet, ikke? Så kommer der alle de baroner og Peter Marlak og sådan noget. Og så er det, og det er ganske interessant, der kan folk ikke komme ind. Altså der er folkekirken så set lige lukket en søndag, fordi der kommer hele det feudale rige, ikke? og bisper med det hele, ikke sandt? Og der er det virkelig sådan statskirken i fuld funktion. Og så er der på den anden side også selvfølgelig, og det er så også alle de styrings, alle de hele det, som ikke behøver at sige, som også kommer til udtryk i det med provster som forandringsagenter. Jeg kan huske, jeg var til møde på, at de skulle være, og de blev meget stolte over, at de blev forandringsagenter. så det er den ene tendens, det går altså over imod, og det er jo egentlig underligt nok, at vi altså, mens man på den ene side har en diskussion af stat-kirke, altså at der bliver mere statslig gørelse af kirken. Jeg ved ikke rigtig, hvorfor det sker, men altså, det fordi staten er jo ikke den offentlige sektor i den forstand. Og det er jo sådan, at under borgerlige regeringer, der sætter man den offentlige sektor fri, og vil man gerne styre den offentlige sektor meget hårdt, og så give det private erhvervsliv frit, mens under socialdemokratisk, der skal det private erhvervsliv styres kraftigt, og den offentlige sektor skal have frit. Det kender vi godt, så det er lidt svært at sige, hvorfor den her statsliggørelse af kirke sker. Fordi jeg har engang spurgt både Hjelved og Gammeltoft, altså, hvorfor vil staten egentlig afgive magt? Altså, hvorfor gjorde den det i Sverige? Hvorfor er man på vej til det i Norge? Det er jo ret usædvanligt, at en stat frivilligt afgiver magt over et område. Det kan jeg ikke rigtig forklare, og det kan de sådan set heller ikke selv. Og jeg er heller ikke så sikker på, at staten faktisk er interesseret i at afgive magten. Så er der folkekirken, den behøver ikke at den er i midten. Det er det, altså nogle gange kalder den velfungerende folkekirke, fordi det skal jo heller ikke glemme, at der er en folkekirke, der fungerer ganske udmærket rundt omkring i landet. Det er selvfølgelig så den, man ikke hører så meget. Og så er der jo også frikirketendenserne, som stadigvæk er inden for folkekirken. Og det er der, hvor man så spiller guitar i stedet for orgel, for at sige det sådan. Den tendens, der er. Så den fremtidige kirkekamp, ikke så meget kulturkamp, den vil komme til at foregå i en forhandling mellem, hvad skal vi sige, de tre folkekirkelige systemer, hvor der hele tiden sker nogle forskydninger. Ja, så tror jeg i og for sig ikke, at jeg vil sige mere undtaget. Jo, det må måske lige sige to små ting mere om nogle, altså nogle bestemte, det man med et fint ord kan kalde kognitive systemer, så, hvor man også tænker om kirken med. Jeg har mange af dem, jeg skal nok være med plage med. Men det ene har at gøre med værdidebatten, som jo også er tegnet ind i det kirkelige system, som altså kommer også udefra i nogle politiske ændringer, hvor man begyndte i 80'erne at tale values are back. Altså det der, hvor det pludselig begyndte at tale om værdi og værdigrundlag og værdibegreber. Det var Margrethe Vestager, der skrev en bog, der hedder Værdier i virkeligheden. Så det er altså en debat, hvor værdisættet er kommet ind i det. Først i det politiske system, så kommer det ind i universitetssystemerne, og så ender det også til at blive et kirkeligt begreb, at kirken skal have et værdigrundlag. Og jeg mener altså, hverken den har et grundlag, eller slet ikke et værdigrundlag. Altså, snarere det modsatte. Og værdibegrebet har så afløst det, man før havde, nemlig begrebet idealer, altså hvor idealer er nu blevet erstattet af værdier. Det er det ene sæt, som altså også er et af dem, man bruger i den kirkelige debat. Og det er jo ikke igen et specielt kirkeligt sprog, man har. Det andet og det sidste, så jeg vil sige, det er, og det er måske lidt mere... Det er måske lidt vanskeligt at introducere her, det er, uden at man kan bruge så meget tid på det, overgang fra, jeg bruger ordet, overgang fra ideologi til begrebet identitet.
Det er en længere historie, og det har noget at gøre med murens fald, hvor identitetsbegrebet er blevet omsiggribende i de sidste 20-30 år. Alle taler om identiteter. Det er noget, der vist er meget fint at have, og det er noget, man alle gerne vil have, fordi hvis man har en identitet, så kan man blive identificeret, så kan man se, hvem man er. Så hele den der. Og nu kalder jeg så lige her de sidste 2 minutter kristendommen for en ideologi. Og det gør jeg, fordi en ideologi kan være enten sand eller falsk. Man kan skælde en ideologi ud for at være sand eller falsk, det er jo sådan, andre brugte det. Eller mere eller mindre, det bruger det der med sandhed, for eksempel sandhedsbegreb. Det interessante er, at folk jo har lagt det der ideologiske base af. Og nu vil alle have en identitet, og identitet, det handler ikke om, hvad man tror på, men hvem man er. Og det kan ikke være forkert. Det er min identitet, det er din identitet. Og der kan man ikke sige, man kan ikke sige til folk, det er en falsk identitet, du har. Den er ikke sand, den identitet, du har. Og det er det, der, hvad jeg kan sige, er gennemsyret vores tænkning, det er, at kristendommen fra at være noget, der enten er sand eller falsk, så er det blevet til en identitet. Man kan have en kristen identitet, og så kan man have en muslimsk identitet, og man kan have en anden. Og det kan man sådan set ikke gøre noget ved, fordi det er nu min identitet, og det er din identitet. Og så bliver altså tro fra at være tro til identitet. Og det er jo også det, som jo er kommet ind i det politiske liv, nemlig at politik er ved til det, der hedder identitetspolitik. Altså, man har en identitet, og det er jo faktisk det, Anders han brugte bare stilbegreb, det er at sige, at være grundlæggende, det er at have en vis identitet, en grundvis identitet, den kan man godt have, og den kan ikke være falsk. Det er bare det, vi er. Det var det. Paneldeltager, at de maks måtte tale i 10 minutter. Jeg har ikke været nogen streng ordstyrer, det var fordi jeg sad og ved mig at rive med. Jeg synes, at de fire er inkarnerede, hvad de har sagt. At hvis det gælder om at stå på det, man tror på, at det er en af måderne at gå videre frem på, så synes jeg rent personligt, at vi har hørt fire gode bud på det her og nu. Så derfor har jeg ikke ville forkorte noget. Det betyder bare, at jeg synes, at vi skal tage pausen nu, og så tager vi drøftelsen derefter. Så et kvarters pause nu.